Ja. Altså, før jeg mødte Carsten her, ikke også, så var han lidt af en damernes ven. Men det er han ikke mere, altså. Det er ikke mere. Nej, nej, nej. Og alt det der motorcykelpjat, du har gang i, hvad var det for noget, altså? Ja. Den kom vi af med. Den fyldte alt for meget. Fuldstændig rigtigt, ikke også? Så kom vi af med den, og nu er der plads til min symaskine, og min tørrede blomster og min dukkesamling, ikke også? Det er rigtig flot, det man kan med blomster. Det skal vi næsten se. Det kan vi godt være stolte af. Det kan vi altså godt. Og den bil, han havde før mig, altså helt ærligt. Hvad var det, en BMW? Sådan en stor skrammel, altså. Ja, en 6-cylinder. Fy for satan. Fy for satan. Ja. Nu har vi fået os en sikker bil. En Citroën Berlingo. Og det er vigtigt, ikke også? For hvis vi ikke har en sikker bil, så dør baby. Så dør baby. Mm. Ved du hvad, skatter? Jeg har humør til et stort glas fedt. Giv du ikke ud og smelte noget palmin ned i glas til mig? Jo. Og prøv lige at rykke med numsen, mens du går der forbi mig. Mm.